Hej, mit navn det er Oliver, og det her det er Danmarks største Fiat bilhus af varer og personbiler. Værsgo at komme indenfor. Hej, og velkommen til Ea Biler. Jeg hedder Morten, og jeg er erhvervschef her. Som I kan se, har vi et stort dejligt lys showroom her med plads til varebiler indendørs. Der er flere modeller at vælge imellem. Der er for eksempel en Ducato eller en lidt mindre Fiorino her. Alle biler til omgående levering. Man kan også få en bus med op til 9 personer, så man kan komme på skiferie alle sammen. Derudover har vi et Nordsjællands største udvalg af klargjorte varebiler til omgående levering. Hej, jeg hedder Jesper. Jeg er ansvarlig for vores Fiat personvognssalg. Vi har her hos os Danmarks største udvalg af Fiat personbiler. Lige fra vores Fiat Panda og over til vores 124 Spyder. Alle modeller er klar til fremvisning og prøvekørsel. Vi ses.